Ja, jeg forsøger jo at tage min egen medicin. Det jeg beder virksomhederne om at kunne gøre, det er også noget til selv at kunne efterleve. Ja. Så det er klart, at altså jeg vil sige, at den stærkeste drivkraft er jo, når man virkelig har noget på hjertet selv, synes jeg. Og når man finder ind til den drivkraft, så er det, at man kan gå ud og skabe noget, som er virkelig, virkelig interessant. For der er jo mange ombud derude, så det gælder om at differentiere sig.